Så er det så Lasse her igen. Oh yeah. Han har sin lykkehat på. Og han skal afsted i den her lange dag. Skub. Jeg kommer gøre det. Hvad er det der for noget? Der kommer en faldende. Hov. Nå for den. Gik 18 stykker. Hvad? Det var godt. Der. Hvad? Det var næsten nu. Det gjorde næsten i hovedet. Ikke en mil her. Okay. Kom til Bluetooth. Lad os lige finde Bluetooth. Hvor er Bluetooth? Det er lige der. Må vi lige se dig i ansigtet. Man kan ikke rigtig se noget. Men han bløder så. Ja. Du er søn for ham. Bare godt, der ikke skal få hatten. Der er ude sin lykkehat. What's up, Daddy? Kig op på mig. Gør ikke det her derhjemme, mand. Slut. For i dag. Fuck, jeg har jo en tænding.